Sætter den igen. Ja. Fik du mig med, mor? Den er ikke engang fanget. Det er den. Ruller simpelthen. Ej, jeg kan høre Prøv at se den der. De kom bare for at trække vejr. Ja, jeg kunne høre nogen trække vejret. Det er ligesom mennesker, hva'? Det er ligesom, der tager sig for den dag. Der er bare kommet i vandet, så kommer... Kunne du høre det, skat? Det er ligesom, der tager sig for den dag. Så er jeg ikke en bælrøs alligevel. Har du rørt vandet, Saskia? What? Der er en bro der, mor. Rør ved den. Jeg skal tage den af med. Nej. Prøv at se der, skat. Skal du ikke ned og bade med den? Ser du ikke det? Du kan skylde derovre. Hvad? Man kan skylde af derinde. Jamen det er der hvad? Mm.